Jeg har glædet mig til i dag, for jeg elsker, når jeg skal åbne min julekalender. Og i dag er det blevet tid til at åbne låg nummer 3. Ej, hvor fint. Prøv lige at se, hvad der gemmer sig herinde. To små, fine papirsengle. Så dem her, dem kan I faktisk lave derhjemme. Det, man skal bruge, det er noget snor. Så skal man bruge en lille kugle eller en form for perle. Og så noget papir. Der kan man altså bruge alt muligt. Det kan være gamle reklamer eller aviser eller måske noget gammelt gavepapir. Det kan også være en tegning, I allerede har tegnet, som I gerne vil have skal blive til kjolens engle. Og for at finde ud af, hvordan I laver den, så kan I finde opskriften her på siden.